Nå, knejder, eller hvad fanden vi nu kan kalde jer. Så er vi i gang med at bygge noget sjov baneræser, eller det er for sjovt forsøg. Der er kommet baneræserens motor på. Voldsom hissig motor. Med Polini-knæk og 24 og Teneo. Spidset til 06-07. Siger der med. Så har vi taget det mindste sted, vi overhovedet kan finde, som PGO motor kan passe på. Så har vi titommer bagdæk på, med store mønster. Og så har vi lille fordæk. Og det er fedt. Og så har vi jo mega kort stil. Vi gør altså noget, så det bliver voldsomt vildt og fedt. Så er der blevet lavet, har vi lavet dødmandskontakt til. Der er kommet pitgas på. Det er fedt. Så er der blevet skiftet til e-boksbogen. Det er standard. Det kan vi ikke lide. Så er der kommet ny, hvad det hedder. Hvad fanden er det hedder? Tændsprue på. Den gamle, den lavede ikke andet 3 år. Så er vi en på. Der kunne lave 5. Så gør det bedre. Vi skal lige lave noget benzinslange. Det var bare lige for, at vi lige kunne få gang i en. Så vi kunne mærke, at den lavede. Så. Det er fedt. Vi ses lige om lidt, når vi skal i gang i at svejse det her stel forstærker fast. Så forklarer vi også lige, hvordan det bliver lavet. Nå, vi skal lige svejse det stel her med den gamle AMW 1000 svejser med ny gas. Så den du var jo. Ja, men jeg tror lige, min kameramand Oliver vil prøve at se, om man kan filme noget af, at hun er brændt fingre. Så det prøver vi lige. Ja, som I kan høre, så er det ikke den nyeste på markedet, men altså, den kan svejse. Og den kan ingen varme, så det er derfor, det ser sådan lidt dumt ud, men vi prøver det frem. Ja. Jeg kan ikke se en skid. Det bliver godt det her. Det bliver godt det her. At vi ikke engang kan slive malingen væk, så gør den det altså godt. Kæft mand. Min far bliver stolt. Ej for helvede. Nå, vi vender lige tilbage, når det er svejst. Nå, så har vi den her. Ja, vi er faktisk beklemt at få filmet noget med det der sted for sakker der, men det var også, undskyld sige, men hammersvært eller pissesvært at lave. Den hænger der og havde nogle problemer med noget. Det er rød, så den bliver fed. Så har vi fået lavet det her. Godt stærkt. Ja, og så er der blevet så lavet her. Det døjte vi lidt med, så. Så er der blevet lavet nogle huller i. Det er man skal takke, når bliver lavet klar. Der er blevet lavet, hvor har vi frontskjoldet derovre? Hent nu lige derovre på bordet derovre. Der er der blevet skåret til kvikgassen. Jeg kan godt se, der er kommet lidt ordentligt hul. Fordi vi har suget den på, det var den billigste. Så det var det, den fik. Og det går pis godt. Og så skal der jo så bores hul her, som kommer til at gå ud her til ledmandskontakten. Så det kommer ud og kører stærkt. Så vi finder ud af, hvad der kommer videre på. Så vi ses, når den er ved at være færdig, fordi det er lige lidt svært det her. Så vi ser lige, om vi sætter en timelapse op. Det gør vi nok.
Vi ser hvor. Vi ses. Så har vi egentlig fået samlet det hele, uden at få filmet noget, fordi at det var nok svært. Fordi der er stiftet noget sammen, og alt lidt, og vi har fået den vasket, og alt sådan noget. Men så tænkte vi, at I kunne lige være med til at se kickstartskøllet på. Jeg vil lige se pakken på og gøre det pænt herinde og smurt nyt op. Vi har ret godt lavet noget kobling og sådan noget, men det er der jo en video af. Den er jo første video derinde. Det laver vi på din hold, jo. Så skal vi have lavet kammerat, den skal ind og sidde på plads igen. Og vi skal lige have renset dysen af. Den tror jeg, den vil være stoppet. Så den her sætter vi jo bare ind, ligesom en normal kickstarter-skold. Sætter bolden i her. Skal den lige bide. Men kan du ikke lige filme frontskjold der? Det vil jeg få på lær. Den står jo knivskarp nu. Her er min bror. Kan du ikke lige tage dem, der ligger deroppe i? Eller? Så er vi ved at få sat nogle skruer i nu. Det skruehul der, det er gået til. Sådan er det. Der er knækket en skrue derinde. Det var da dengang, hvor jeg købte skruderen. Så har jeg ikke lige fået sat det i. Så er det et buret, du. Men altså, der er jo gået. Den kører den nu. Og alt hvad der hedder dødmandskontakt, og alt sådan noget, der er blevet testet, det duer ordentligt. Og den har set, om den kunne lave en brænder. Det kunne den godt. Ja. Kasserne sagde, at det går, som det skal. Og alt, så den er klar til, lige snart de må åbne noget op igen. At vi kan få noget, kørt noget bane. Så lige vi finder en ny skruer til den her. Det har vi herovre. Her har vi alt i Amarco. Så det er fedt. Fordi her er lige nummeret længere. Ikke helt samme succes, men stadigvæk god udtalelse af den nye sætte løb sammen med Danny Golding. Men vi har noget problem med vakuumen, den vil ikke levere nok. Den tiden til. Så han skal lige have tæmmen, hvis man kan sige sådan. Han skal lige have nogle dask. Vi har fået bagstyret dem og fået højere end af end os. Fordi ellers ville den stå sådan her. Så den er ved at være hurtig og gal og lovlig og alt sådan noget, som sådan noget det skal være. Så det bliver fedt, når vi engang skal køre en lang tur på den sammen med nogle af Schneideren. Så må man lave, hvad man skal lægge bagerst, fordi man har en lovlig skue. Sådan er det. Så vi skal smadre sig mod, så det bliver sort det her. Det ser bare fedt ud. Så det her, det skal man have sprød, når vi engang lige har tid og lyst. Vi har fået mad.
Det er mega fin stød dem og der, eller nej, stød for stærk. Så skal vi have malet inderskøren sort igen. Så det bliver bare på hånden. Så skal vi have film og video, når vi er ude på. Så skal vi bare have lavet filmater til den tid. Ja. Det er nok det for den video her. Jeg tror ikke, vi når noget med kammerater. Sådan det. Vi ses derude.